Ja, goddag. Ja, goddag igen. Hvad så? Jamen, jeg er fandme ked af det. Det er en af mine små sønner, der er derude. Han er lige blevet 15. Og han synes, det er så pisse skæg at lave telefonfis. det er jeg fandme ked af. Nej, når nu jeg lige har fat i dig, ikke? Og når jeg har dig i rørt, og så har jeg lige et spørgsmål, ikke? Ja, det hvad så? Ja, det kommer her. Hvor du fra? Hvor du fra? Jeg er fra havnen. Yo! Hvor du fra? Og hvor er du fra? Jeg er fra havnen. Og hvad så? Ja, vi har kørt en joke på dig. Holder I fest, eller hvad? Ja, vi holder fest. Hvor er det henne? Det er jo på Anne-Monevejen. Ikke Pande-Monevejen, men Anne-Monevejen. Nå, er det Nilerup eller derude af mod... Nej, det ligger i Vejle. Op. Ligger det i Vejle? Jo. Nå, okay. Ja. Er Men det nogen, jeg kender, eller hvad? nej, det tror jeg fandme ikke. Nå, okay. Var det ikke hyggeligt? Var det ikke hyggeligt? Jo, jamen, det er da godt nok. Det er da i orden nok. Jamen, det er fandme i orden. Jeg er fandme glad for, at du kørte den. Fordi at... Ja, jeg lige ser det. ja, du fortsætter sgu der. Det er i orden, men du må fandme hygge dig. Ja, i lige måde. I kan bare ringe, hvis der er noget mere. Jamen, det gør vi. Det skal vi nok. Det er i orden, så. En aftale, ja. Okay, du. Ja, hej. Hej. Det er godt, hej. Hej. Skal vi lige høre det?